Rigtig mange starter bare med at lægge deres klikgulv, og så ender de måske over ved den sidste væg med en lille stump på kun 2 cm, som ikke kan lægges. Og så skal man til at lægge hele gulvet om. Så lige bruge 3 minutter på at måle rummet op og tjekke, hvad kan være bedst at starte med her. Jeg har stillet en afstandsklods på 6 mm ud til væggen, som er den luft, der skal være mellem klikgulvet og væggen. Og så måler jeg ellers op her med lidt hovedregning her, så når jeg frem til, at der bliver et slutbræt på 6,5 cm. Og det er helt fint. Helst minimum 4 cm. Når du måler op, så det du skal fokusere på er rummets bredde, altså i forhold til den vej, du vil lægge din brædder, da det er det, der kan give en udfordring. På længden, der skal brædderne alligevel skæres af, og der kan du altid få indrettet dit forband, så det passer. Udover at du skal tjekke, om hvordan du kommer til at slutte med det sidste bræt, er det også vigtigt, at du lige tjekker rundt i rummet, er der andre udfordringer. Det kunne være rør, en vægvinge, andre ting. Hernede er bredden det samme, så vi får en fin afslutning, men vi har også lige en vægvinge her, hvor det ikke heller må være, at den slutter med en lille stump. Så der måler jeg lige ud igen, og det viser jeg lige her med mit bræt, som kommer til at ligge lige med forkanten der. Og det viser sig så, skal jeg skære omkring 2 cm af det stykke bræt, der skal køre den vej ind. Og det næste bræt, som så vil ligge hertil, som man kan se, så får vi et stort stykke bræt, der skal køre med ned på den anden side af væggen. Så det er rigtig fint. Havde det nu ikke passet, at det for eksempel var endt sådan her, så der skulle ligge sådan en lille strimmel på 1,5 cm herned, så havde jeg måtte tænke om i forhold til, hvordan jeg skulle starte med at måske skære lidt af det første bræt, så det eventuelt var kommet derind. Og det viser bare endnu en gang, jo mere tid du bruger på at forberede og måle godt op i forhold til udfordringer, jo nemmere bliver det, når først du skal til at lægge gulvet. Thank you.